Yes. Velkommen til. Det er fordi jeg har fået 500 subs eller abonnement eller hvad delen man skal kalde det. Jeg tænkte på, hvad skal jeg lave? Fordi det 500 subs, det er sgu stort. Det synes jeg selv, fordi det er halvdelen af 1000. og det er jeg selvfølgelig super super glad for, at jeg har givet det se min film og eller video eller hvad man skal kalde det. Det er jeg rigtig rigtig glad for, og jeg har lovet, at det der kommer en fed video her på mandag, der kommer StarCraft og så kommer der Borderlands. Jeg havde nogle problemer med Borderlands, jeg måtte cut to væk, fordi det jeg sagde i videoen, at jeg vil lave en, hvor det, jeg er i level 1, og så kommer jeg hen til en by, og så er jeg level 50. Men den er droppet simpelthen, fordi level 50, det er sgu fuldstændig sindssygt. Så nu fortsætter jeg med min level 1'er. Og ja, der kommer de to videoer ud, og der kan godt være, der kommer nogle andre også. Med Kevin, eller Mr. Elite hedder han. Og så en af mine kammerater, som jeg har spillet gamer. Og selvfølgelig er jeg rigtig, rigtig, rigtig glad for det, men nu er der så kommet de beskeder, som jeg har fået en del af. Og jeg synes, det er pissirriterende. Og det er subbot. Der er rigtig mange, som skriver til mig, om jeg bruger subbot. Og det er simpelthen pikke irriterende. Eller, det er bare pissirriterende. At de skriver. Jeg har en besked her, som jeg lige har fået i dag, den 3. Det er den 04 dag, men det var i går. Men han skriver, og det er standard, det er det, som alle skriver på samme måde. Jeg ved ikke, om det er en eller anden kopi eller andet fra en eller anden. Noget eller andet. Men jeg læser i hvert fald lige op fra den. Hvordan har du kunnet få så mange subs på så kort tid? Spørgsmålstegn. Jeg tror altså, du bruger subbot, fordi at du får mange subs, men ikke særlig mange views. Sandt nok måske. Og heller ikke kommentarer. Punkt. Jeg synes faktisk, at det er nederen, fordi du ville kunne blive kendt og ikke lave video for sjov. Du vil sikkert bare tjene penge. Jeg er bare glad for, at YouTube kan se, at du har brugt subbot. Jeg synes personligt, at du skulle stoppe på YouTube og starte på ny. Og på YouTube og lade være med subbot. For det første, jeg bruger ikke subbot, og den besked, den har jeg fået 4-5 gange nu. Selvfølgelig den er skrevet på anderledes måde, men det er det samme emner hele tiden. Det er bare for at tjene penge, og jeg laver video kun for det. Og ja, nej, jeg bruger ikke subbot. Det er simpelthen så irriterende. Jeg ved godt, der er folk, som der bruger subbot. Men hvis jeg brugte subbot, så ville jeg have flere subs. Så ville jeg ikke kun have 500. Så ville jeg have 600, 700, 800. Hvis jeg fik 100 subs om dagen, så ville jeg måske muligvis bruge subbot. Jeg ved det ikke. Men nej, jeg bruger ikke subbot. Det kan godt være, at jeg har set rigtig mange YouTube, som der ikke bruger det. Hvor de kun får 50 views, og de har 600-700 subs. Så det kan man slet ikke sige. Man kan ikke sige, at hvis du har 10.000 subs, og der kun er 500, som du har set i din video, selvfølgelig er der noget galt der. Men ja, så skulle videoen måske have 1.000 eller 2.000 deromkring. Så ville det være rigtigt. Hvis en person kun har 100 views og har 10.000 subs, så er der noget galt. Så er der noget galt. Så er det måske, fordi videoen er pis dårlig eller noget andet. Fuck det. Men jeg bruger ikke subbot. En af mine venner, som der hedder Mr. Elite, I kender ham. Jeg går lige ind på en side. Så kan I selv lige se det. Jeg har stor respekt for ham, og så nu, men her kan man se det. Han har 5.400 subs. Fint nok. Den sidste video, han har lavet, Kevin Random Fredag, Just Cause 2, der er 660 views på 19 timer. Det er rigtig, det er en rigtig høj tal, men han har 5.000. Hvorfor den så ikke op på 2.000 views? Det ved vi ikke. Og Ask Me, den er for 2 dage siden, der er 586
views. Stadig, så den skulle være op på 1000 eller 1500. Han bruger så bare, oh my god. Selvfølgelig gør han ikke det. Eller det ved jeg jo selvfølgelig ikke. Men i hvert fald, jeg bruger ikke softball. Og hvis du tror, jeg bruger softball, jamen så tro på det. Lad være med at se mine videoer. Hvis du synes, at hvis du godt kan lide mine videoer, jamen så er det da fint nok, er det ikke? Hvis jeg bruger softball, jamen fuck det, at det er sgu svært det her. Selvfølgelig skal man ikke snyde på YouTube, det skal man ikke. Men, nu ryger jeg ud af det. Softball, jeg bruger ikke softball. Og nogle af mine venner, de har brugt softball, og det fungerer på den måde, at man får 100 views, nej, 100 subs hver dag, nærmest. Så, ja, der er ikke så meget at sige der. Jeg vil i hvert fald sige mange tak, fordi jeg solgte mig. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Jeg havde mange problemer med den her video med, hvad skulle jeg lave, hvad skulle vi snakke om. Og det er bare så lige det, softball. Jeg glæder mig til, når jeg så kommer op på 600 eller 700, det håber jeg på, at jeg gør. Så vil jeg lave en eller anden speciel. Nu har jeg tid til at tænke på, hvad for nu skal jeg lave af en speciel video. Så, så I må have en rigtig, rigtig god dag, og tak fordi I så mig. Nu skal jeg lige trykke på den rigtige knap. Det er en rigtig, rigtig god ting.